Godt, lad os prøve at opsummere på alt det, som vi har været igennem i den her artikel, og nogle af tingene har du set, hvis du har set alle videoerne, men det, som der bare er vigtigt, det er, at man kommer i gang med det her, fordi det er så vigtigt, altså det er vigtigere end alle mulige andre ting, at man får den her content-strategi. Og jeg mener jo, at man behøves ikke have store budgetter eller dyre konsulenter eller være et marketing-geni for at komme i gang, men det handler selvfølgelig om, at man vil det, og man sætter sig lidt ind i, hvordan eksekverer man det bedst. Så udgangspunktet til at starte med at sige, hvad er det for noget indhold, vi skal levere, både til de aktive og de passive søgende, det er jo at starte med at sige, hvad er det, de spørger om i butikken, i telefonen, på mail, på møder, for at lave de her søgeordsanalyser. Det koster 300 kroner at have adgang til det her Storybase, så det er jo et genialt værktøj. Så hvis man arbejder med, altså med en masse forskellige produkter eller cykler eller et eller andet, jamen, når man så skal lave nogle opslag, så kan man gå herind og få noget inspiration til at se, hvad det er, de søger på. Genialt værktøj, helt overordnet set. Så det vil jeg anbefale. Så har man det, samtidig med de spørgsmål, man har skrevet ned, ja, der er en masse forskellige, det er det samme, vi var igennem før, jamen så har man jo, kan man sige, i hvert fald grundfundamentet for at komme i gang med at skrive de her tekster. Så hvordan skriver man så gode produkttekster, eller artikler, eller hvad det nu kan være? Jamen, du kan jo godt hyre et bureau og en tekstforfatter, men der findes altså bare virkelig mange gode artikler omkring, hvordan man skriver produkttekster. Så hvis man bruger noget tid på at læse dem igennem, jamen så, og hvis man øver sig, jamen så kan man også komme i gang med det, uden man behøver at betale for det. Du kan også, jeg bruger for eksempel Christine til mange af mine kunder, og for nogen skriver hun alle teksterne, men der er også andre, hvor hun kommer ud, så hjælper hun dem i gang, og så er hun med til at skrive de første par artikler. Og så, fordi det at skrive artikler til online, det kræver altså noget, man forstår på, hvordan man indleder, hvordan man arbejder med linjeafsnit, når vi er mere på mobilen og alle de her ting. Men så kan man få hende til at hjælpe i gang, og så kan man bagefter skrive de her artikler. Det samme kan man også gøre på video. Altså man kan gå ind på videokursus.com og masser af andre steder. Der er masser af inspiration til, hvordan du kommer i gang med video. Du skal jo bare have din mobiltelefon og en god mikrofon, men du kan også bruge nogen til at hjælpe dig med at lave de første par videoer, så du har noget at gå ud fra. Så der findes jo også kurser online. Så lad os sige, du skal have en søgeordsanalyse, adgang til det, 300 kroner per måned. Skriv tekster, det kan i realiteten være 0 kroner, eller du kan hyre en til at hjælpe i starten. Du skal have styr på video, du kan bruge din mobil og din mikrofon, eller så købe mikrofon til 500 kroner. Og så skal du selvfølgelig afsætte tid til at finde ud af, hvordan virker videoer, ligesom du skal med tekster. Og det samme på din website, hvis du skal lave produkttekster, der skal være dine produkter, men hvis du skal lave en blog, hvor du svarer på spørgsmål, jamen så skal du selvfølgelig også have en blog på dit website. Så hvis du ikke har det, så skal du selvfølgelig også lige sørge for, at det ligesom bliver implementeret. Så det giver mening, altså du skal gøre det her, der er ikke så meget at rafle om. Og det kan give mening at sige, okay, nu får vi lige hjælp for nogen, som der hjælper os med at bygge det her content-fundament, så vi kan arbejde ud for nogle content-ben, og ligesom komme godt i gang. Og herefter, jamen, så kan man være selvkørende på langt de fleste ting. Så ja, jeg håber bare, at det gav noget god inspiration til at komme i gang, og selvfølgelig i den her video, hvordan du kan komme i gang. Så det er bare at gøre det. Prøv at skrive nogle artikler og se, hvordan det fungerer.